Og nu kan vi stack på nipple. Pas på, at det ikke kommer foran mig dybt. Ja. Kick. Slap af på den, der løber efter mig. Ah, der er en, der... Og den kommer til at dø, den kommer til at dø. Ja, jeg skulle så sige det. Ja, der er en. Er der en, der er rigtig høj HP? Ja. Hvem execute dem nu her? På samlet ellipsis. Væk. Så er der en trap. Gul. Kick. Der er man den sammen. Jeg synes i hvert fald lavet så meget skade på den der. Ja. Skal jeg stå i en eller anden situation, hvor... Kick. En mere, så er der trap igen. Ja. Fixate on you. Kite. Der er trap. Au. Kan jeg løbe ind i helt ready? Så stiller jeg i jeres positioner, så kan jeg løbe ind i jer til at blive grøn. Nu skal I stadigvæk... Kick. Gør det, når phase 3 starter, så ready stiller jeg på Diamond i stedet. Så spiller jeg Phasing helt, soon. så Phase mega 1. opmærksom på for at vise. Field soon. Field. Husk for den her fields. Og bagerst. Cry. Tag bagerst. Ja, jeg løber okay. Corrupted field. Jeg står forrest. Jeg kan det næste, der får dive, bruger det virkelig, tror jeg. Okay. Jeg er løbet ud nu. Ja, det vil se. Løber den igen. Ja, smukt. Cry. Bytte med dip. Explosion Nu sker soon. din Valorant med demo her. Yep. Så Vigilance er sådan noget smukt. One hearing. Og chill på boss. Explosion soon. Skal pusse den og swap den op. Phase 3. Ja, fint. Vision soon. Pay attention to visions. Frontal soon. Ud af raid. Åh, det spells. Smukt. Frontal. Vision soon. Jeg gik, du skal løbe længere tilbage, og stille over til os. Ja. Jeg gik søgt den der. Vision. Vision soon. Jeg tror det var boss. Du skal stå for mig. Frontal soon. Ah, okay, sorry. Frontal. Og vær klar til at løbe af raid. Visions. Stop. Left. Ja, god blok. Ja, og så. Vision soon. Så til her. Frontal soon. Frontal. Nem fight, hva'? Ja, prøv at se, hvor nemt det er, når man sukker ordentligt. Den chest der. Ej.